holde til højre for helvede. Lad nu være. Jeg er lige ved at komme op på siden af dig, far. Nej. Der kom den. Der kommer en til. Og den kører sindssygt. Og sådan her er det 21 km. 21? 21 km. Ej, jeg magter det ikke. Den kommer der. Hold til højre. Den er rød. Vil du komme i det hele? Se! Den der, mener. Du skal holde til højre for helvede. Nej, jeg skal ikke holde til. Jo, du skal. Det er ubalancen. Jeg viser, hvor jeg placerer mig hen. Der kommer en til. 2 til. Woohoo! Er det her karusellen, far? Nej. Det kommer. Der kom den. Efter dem, far. Du kører for hurtigt. Nej. Han kører som en racerbil, gør han. Op og overhæld. Du skal ikke overhale den der. Jo. Du skal ikke overhale. Far, kom så. Du skal ikke overhale, siger jeg til dig, David Søgaard. Hvad? Jeg vil skilles, altså. Nå, men mor, det får du ikke lov til. Så er vi 5 km mærke. Fadest. Hvor længe skal jeg overleve det her helvede? Der kommer en hvid bil. Jeg hader det her. Jeg hader sådan noget lort her. Og en sort bil. Og en til hvid bil. Min mor slår mig ihjel, mand. Hvor hurtigt du kører, mand. Jeg ved ikke. Jeg hader dig, mand. Det koster kræfter med 5 timers shopping. Den gør bare, at den hvide bil kommer op. Det var den, der sagde. Jeg hader sådan noget lort her. Jeg hader det. Der kommer en hvid bil nu. Og en sort bil. Ja. Folk tænker, vi taber at køre noget gammel lortepassat. Der kommer en sort bil og en hvid bil. Det kommer. Den sort kommer. Kæft, man skulle gifte mig til penge i stedet for at køre sådan en gammel Og en lort. hvid, og en hvid, og en hvid, og en sort. Jeg hader det her lort. Woohoo! Det er stjort. Første gang jeg var ude og køre ræs med far. David! Det er lort fra hinanden. Den hvide kommer. Den hvide kommer. Jeg har det dårligt. Og hvis jeg siger tingene 2 gange, er det fordi, der kommer 2 af dem. Jeg ved ikke snart. Bare kig på de der skilt der. Hold afstand! Hold afstand! David! Kommer der en meget hurtig bil. Ja, så bliv her. Sturzgefahr. Sturzgefahr, det betyder styrt, ikke? 9 km. Jeg kan mærke, at mine sikkerhedssæl virker. Ja, de ørerne. Ej, jeg vil da ikke snart, mand. Jeg hader sveder, mand. Flot En landskab. rød bil og en sort bil. Ja, men altså ikke. Woohoo!
ørerne. Hvad kommer? Dickheads. Er det for far? Nej, nej. Ha! Der stod dickheads. Det er ikke cykler, der kommer. Ja, men jeg har set den. Tak. Ej, kan du køre lidt langsommere, hva'? Ja, der snart lidt. Ja, som om. Men ikke pas på der. Se de over her derinde om. Skal til højre. For helvede, for jeg tror ikke kørekort henne. Det er som bedstefar. Og bedstemor endnu er jeg. Ej, flot. Flotte bakker her. Nej, flot er 11 km. Kig nu på vejen i stedet for. Så det er godt. Lad nu være, der kommer et sving, tror jeg. Agtigt. Jeg tror ikke, der er lyd på. Der er ikke lyd på. En hvid hvad? Hestevogn? Jamen, det behøver ikke at sige, når det er så langt væk. Hold nu til højre. Jeg kvæler dig. Jamen, jeg kører jo sådan, der kommer ikke nogen modkører nu. Det går op og bakke nu, ikke? Vi kan få det med. Så man kører så hurtigt. Sort bil. Sort bil. Var det der kraftcenter? Nej, det skal nok sige til. Jeg vil da ikke snart. Jeg gider ikke mere. Vi kommer til Gavsenden nu. Er I klar? Nej, kør nu langsomt. Ja. Du skal ikke køre hurtigt. Jeg hader det her lort. Er I klar? Jeg hader det her lort. Jeg hader det. Det er fjort! Ui! Jeg hader sådan noget lort. Jeg slår dig ihjel, David. Ej, aldrig mere. Sådan noget. Ej. Der kommer en sort bil. Ej, mander. Hvad du laver vores datter? For helvede, mand. Og kører på Jeg vil være racerkører, når jeg bliver stor. Du skal ikke en skid. Jo. David! Gavscenter Louise! Det er sjovt. Og vi skal være opmærksom på, hvor der er tilskuere. Det er det, jeg gerne folk kører galt. Ja. Skal vi lige. Når vi ser tilskuere. Det er det, vi var over og kigge i går. Det her, det koster, David. Yes. Det koster en middag eller et eller andet. Det var fandme ikke sagt, vi skulle køre sådan. Aftalen var 80, altså. Gider det ikke. Jeg hader sådan noget lort her. Ej, jeg hader sådan noget lort. Min mor slår mig ihjel. Min mor slår mig ihjel. For helvede, mand. Slå ikke far ihjel. Nej. Men hvis mormor finder ud af det. Flot landskab igen. Så, må man se. Ja. Hvor flot, mand. Flot, hvad kan du se? Ja, dum dansk. Jeg kan ikke få at køre bil. Ja, ja. For helvede, mand. Ej, jeg vil da ikke snart. Jeg tager du bare bilen pis på sat her. Før det var mindre flad køre Suzuki. Det bliver sjovt, det her. Hold nu fast på det. Færre, mand. Kom og sving, David! For helvede, jeg slår dig ihjel. Det gør du ikke. Det er lige. Jeg var ikke gået med til det her, helt ærligt, David. Ej, Måske smadrer jeg dig
Ja, måske. Det bliver sjovt det her. Whee! Blå bil! Ja, det har sikkert. Nu får vi snart ud af balance. Ja. Stå på jer, make up i bilen. Og det er sodavand der, ikke? Siger det så, når vi åbner. Så er det mor, der skal åbne. Nej, jeg skulle skynde mig lidt. Pause. Det bliver sjovt. Wow, det Ej, er jeg sjovt. hader det her lort. Hvorfor kan jeg ikke op i fodbold som andre normale mænd? Der kommer en båd. Ja, det har sikkert. Fordi det her er sjovere, mor. Ja. Lad nu være med det her, gider du? Lad nu være! Jeg gider ikke det her. David, nu kører simpelthen ordentligt. Okay. Jeg hader det her. Blå bil og en sort bil. På vej. Jeg vil gerne være den første, der hører videoen, mor. Der er ikke lyd på. Tip-tip-bæ. Og kigge ud over igen. Vi er helt dernede. Ja, lige klar. Der kommer en sort. Jamen, jeg er færdig, Karoline. Er vi færdige nu? Ja. Det var 21 Skal vi se. Bare stop bilen. Okay, knap der. Lorteradio. Det var sjovt, far. Det vil jeg prøve igen. Kun kør 30. Det var sjovt. Det var uansvarligt. Det var Det er sjovt. en lukket bane. Der kommer ikke nogen med. Hmm. Tak for turen, Helmut.